Er det dejligt at holde fri i dag, Amalie? Hvad, vi har så længe? Mor, hvad laver morgenmad? Ej, hvad tegner du? En havfrue. Ariel? Er det Hello Kitty ved siden af? Ej, hvor er du dygtig, skat. Min mor? Ja? Der er også Hello Kitty Askepot. Hello Kitty Askepot? Mm. Ja. Ja, det kan jeg godt se. Det er rigtig flot. Men feen med fe, Hello Kitty Askepot. Hello Kitty Askepot? Ja, det er rigtig flot. Ja, det kan jeg godt se. Hun ligner også Hello Kitty. Du er god til at tegne. Skal jeg lige se, hvad Sofia laver herovre? Hun sidder og ser ramachan. Hej, Sofia. Er det dejligt at ligge med dynen? Og så holder du fri i dag.